alle sammen, og velkommen til den her video. I dag så vil jeg vise jer nogle af mine topmodel ting. Og jeg har det her penalhus. Så har jeg en hel masse bøger her. Jeg har den her, som ligesom, så hvis jeg trykker på en forkert kode, man skal trykke 4 gange, så siger den en lyd også. Så hvis jeg nu gør sådan her. Nej, vent. The password you have entered is incorrect. Ja, så hvis jeg så trykker en rigtig kode, det er når man køber en bare 0000. Så åbner den her, og med højtaleren, den er åbenbart herinde et eller andet sted. Så har jeg så skrevet mit navn her, og siderne ser bare sådan her ud. Jeg har bare siden hende her. Og så hvis jeg hvis jeg trykker på en knap, og så venter I lidt tid, så burde den også sige noget, fordi det åbenbart har været i lidt lang tid. Men Time out. Please try again. ja, det var det jeg mente. Den siger noget på engelsk. Ja, jeg har lidt svært med at finde mine ting for. Det lader også vise, som om ikke skete. Jeg har den her klistermærkebog her. Med sådan nogle katte, men jeg er altid færdig. Time out. Please try again. Ja, det var fordi jeg kom til at trykke på den der knap der. Jeg har sådan nogle klistermærkebøger. Så har jeg lidt flere klistermærkebøger og sådan nogle tegnebøger. Og det her, det vil være sådan en, hvor man kan male, sådan, tage en pensel, putte noget vand på, altså dyppe penslen i noget vand, og så tegne, og så, ja, så kommer der farver. Så har jeg flere af de her klistermærker. Så har jeg tegne igen. Og jeg har, det ved jeg ikke, hvad det egentlig også tegne, det skal jeg lige finde ud af. Det ved jeg ikke selv. Ja, det er tegne. Det ser en lille smule forvirret ud. Så herinde, så har jeg så nogle forskellige stykker karton. Så har jeg her så et sted, hvor man ligesom kan tegne. Ja, så kan man tegne sådan nogle piger. Jeg ved ikke rigtig godt, man kan se det, men der også tegner en krop. Så kan man også tegne den, sådan en hund, der er hernede, den kan I nok godt se. Og så er der så også nogle klistermærker her. Og nogle skabeloner om bagerst. Så det er også noget tegneting. Så har jeg nogle poser her, som jeg fik i Spanien. Så er den her meget store pose her. Ja, det er lidt svært at se. Så har jeg så den her pose også. Gør med hende her. Og så har jeg så en håndcreme her. Og jeg har noget hårfarve. Jeg kan ikke helt huske, om det er det hele, jeg har af topmodel. Men jeg er 100% sikker på, at jeg har sådan, hvis jeg mangler noget 9, så mangler jeg sikkert sådan noget 1% eller et eller andet. Ja, men det var